Hvad Bette siger, vi er klar. Jamen så, lad os da gå til bords. Ja. Husk, vi kan intet smage. Lad os bede med præstens egne ord. Hvor mit brød i dag mit læge nære, hvor mit lægen sjælens tjener være, hvor min sjæl går fremad Gud til ære. Amen. Du siger ikke noget om maden. Ikke et ord. Ligesom med brylluppet i Kana, maden har ingen betydning. Vi vil ikke skænke det en tanke. Tekst bestynder det. Amontillado. Den bästa amontillado jag någonsin har smakat. Detta är otvivelaktigt äkta sköldpaddsoppa. General verkant der Tamt. Jawohl. Det må være en slags limonade. Den er god. Jaha.